har fået et spørgsmål, du ved, til julekalenderen om nymindegab. Og det tænker jeg, det kunne godt være dig, kunne det ikke? Fint, du kom. Super, ses. Hej. Hej, John. Hej. Jeg er glad for, at du kunne komme så hurtigt. Ja, men altid til tjeneste. Ja, det er fordi, vi har fået det her spørgsmål. Ja, om? Nymindegab. Ja. Og, og jeg er faktisk rigtig glad for det her spørgsmål, fordi det kommer lidt langvejs fra. Af nogen, der formentlig har været turister. Der står her, vi besøgte denne sommer Nymindegab Museum, som vi gerne besøger igen. Og det er vi jo som udgangspunkt glade for. Altid. Ja, altid glade kunder. Men hvad er historien bag Nymindegab, og hvorfor trak Nymindegab, de her kunstnere til? Og det er altså Annette fra Valby, der spørger mig. Og det tænker jeg, det kan vi godt svare på. Hvis vi kører en lille tur i området, så kan vi se det med det samme. Det giver jo sig selv. Ja. Vi starter så lad os gøre det. Her i centrum af, centrum af Nymindegab. Ja, altså, hvor er det? Ja. Det er så lige spørgsmålet. Og Nymindegab er vel egentlig en af de der byer, som... Altså, nu, jeg ved ikke lige, hvor mange indbyggere der er, men det er jo sådan lige... Altså, det er jo ikke en stor by. Det er det bestemt ikke. Jeg tror, er det 300 havn eller deromkring. Det har jo også et sjovt navn i virkeligheden. Hvad navn er det for? Jamen altså, ny betyder ny. Ja. Og minde betyder måning. Og gab er også en måning. Altså en måning fra noget vand. Ja. Og det vil sige, at du har Ringkøbing Fjord, som slutter her. Og i gamle dage, der løb den under vejen, og så kunne du faktisk sejle. Når du skulle ind i Ringkøbing Fjord, så kom du via Nymindegab til op til Ringkøbing, hvis du sejlede dertil. Jeg synes, det her er et enormt smukt sted. Jamen det er det også. Det er jo den gamle kystlinje, man kan se her. Det er jo den gamle klitrække. Så havet har gået herind en gang for mange år siden. Mm. Det er derfor, man har det, vi kalder det Losbjerg, det der ligger derovre. Eller foran os der. Og det er jo noget af det, som kan man sige, har gjort Nymindegab. Nymindegab er jo ikke sådan et gammelt sted. Der er jo ikke nogen middelalderkirke eller noget som helst her. For 300 år siden fandtes det vel dårligt nok. Og så er det opstået. Det er noget, som kan man sige, er dannet af havet. Og det ændrer sig jo stadigvæk. Vi kan se på vores malerisamling derinde, at klitterne har ændret sig. De blev meget højere i tidens løb. Og, men der er vel også sket, altså bygningerne, som jeg forstår det så nylig, det er jo det her fiskersamfund, som jo så også, som der bliver spurgt til, tiltrækker en masse kunstnere. Ja. Men altså når vi lige holder her og kigger ud over det, så svarer landskabet jo meget godt på det. Selv en dag, hvor det er tåget som i dag, så er det jo, efter min mening, måske var det kommunens allersmukkeste sted. Fordi man har vandet her, man har både havet ude bag klitrækken der, og så har man, kan man sige, resterne af det gamle udløb fra Ringkøbing Fjord. Og det tager sig ud i alt slags vejr, må man bare sige. Nu i dag er det tåget, og så kan man sige, at det var da ærgerligt for os, at vi får dårligt vejr til vores optagelser her, men det er egentlig ligegyldigt. Det har også noget over sig, når det sådan ligger i dis. Men det har sandelig også noget over sig, når at det er en sommerdag, og så det bare ser skide godt ud, ikke? Altså med, hvor vandet bliver sådan helt blåt, og himlen måske med sådan nogle vatskyer på der, også er helt blå. Så er det bare super smukt. Men det er det jo også i dag. Det er jo vildt stemningsfuldt her. Ja, jeg synes, det er et lækkert sted. Det er det helt sikkert. Men altså, jeg kan jo mærke på dig, at du er meget begejstret for det her sted. Og så alligevel, så bor du her, ikke? Er det fordi, at der er... Hvorfor? Jamen, det har vel... Altså, dels så kendte jeg jo ikke orden i stedet, da jeg flyttede hertil. Altså, der... jeg blev ansat i Varde, og så tænkte jeg, så må jeg hellere bo der. Ja. Nymindegab er først kommet ind i min tilværelse lidt senere. Det ved jeg ikke, om jeg kunne bo heroppe. Det kunne jeg måske godt. Men hvorfor er det, at de her malere, de synes, at Nymindegab, det var så hipt et sted at tage til? Jamen det er jo fordi, at man har for 150 år siden cirka, der er der jo, kan man sige, en meget sådan trend over det her landskabsmaleri. Og landskabsmaleri, det handler så sagens natur om, at man skal finde nogle fede landskaber. Og der rejser malerne så rundt, og de kommer til Skagen, som alle ved, og finder ud af, at her er skide godt, for her er noget helt specielt lys. Men der er der altså også nogle af dem, blandt andet Laurits Tuxen, som så kommer til Nymindegab og ser, det her, det er også fedt. Og det, der også er fedt, både ved Skagen og ved Nymindegab, det er jo det udkants Danmark, også dengang. Ja. Og det vil sige, at der er nogle livsformer i Nymindegab, som man var ved at have glemt i København på det her tidspunkt. Ja. Malerne kommer jo østfra. De kommer fra København, i hvert fald i begyndelsen. Og har de været velhavende? Malerne der? Ja, de har været nogenlunde velhavende, fordi ellers ville det ikke kunne lade sig gøre at føre sådan en tilværelse, nej, som de har gjort.
kan se af optegnelser og bøger og sådan noget herfra, det er jo, at nok er malerne her, men dem, der bygger sommerhusene, som vi kører rundt imellem nu, det er folk, der har penge. Det er grosserer og forretningsfolk og forskellige ting. Og så har vi det hus der, som ligger lige foran os nu. Det er Emily Pritchards hus, kalder vi det. Det er fordi, det er bygget af hende og hendes mand under 1. verdenskrig. Og de var helt vilde med beliggenheden, og det kan man også godt forstå. Det er jo en helt fantastisk grund, de har. Den ligger igen på kan man sige, den gamle kystlinje på toppen af den. Og som hun så selv beskrev på et tidspunkt, det var, at Nymindestrømmen, den snoede sig som en voldgrav rundt om grunden. Og det var hun jo meget bedt til, og det kan jeg da godt forstå. Det er jo en fantastisk beliggenhed. Huset er stadigvæk i familiens eje, og det kan man sagtens forstå, fordi det er jo et unikt hus. Og der var jo noget Karen Blixen over det også. Jo, altså der er jo... der er det, at Emily Pritchard og Karen Blixen var i familie. Altså de har samme forfar et lille stykke ude, og der er nogen, der siger, at hun har været her, Karen Blixen. Jeg lånte deres gæstebog på et tidspunkt, og der kunne jeg se, at hun desværre ikke har sat sit navn. Men det kan jo være, fordi hun har haft travlt med at skrive. Præcis, ja. Og det er også det, jeg slutter mig til, at det må være det, der er tilfældet. Det, til gengæld så en anden Danmarks berømt person, som er kommet i huset, og han har sat sit navntræk, og det er Kim Malte Bruun, som mange vil kende fra... han er modstandsmand og blev henrettet for sine aktiviteter der. Og han er kommet her, fordi det var hans bedstemor, der havde huset. Det er også en fed historie. Men de her kunstnere, da de kom for 150 år siden, de er selvfølgelig kommet for at male det smukke landskab, men de er vel også kommet for at male nogle helt enormt fattige mennesker dengang? Jo, altså, de har været fascineret af landskabet, og så også, kan man sige, livsformerne, som jeg nævnte før. Det der med, at man havde, kan man sige, fiskeriet her, hvor man fiskede sådan, det var sådan sæsonfiskeri. Og vi har jo nogle billeder op på museet, hvor man ser isepigerne, dem der satte maden på krogen for. Og det var jo en utrolig, kan man sige... jeg tror ikke, der er ret mange, der kunne tænke sig at have det job i dag. Det har været et beskidt job og uselt job på mange måder. Men det var jo det, som var fascinerende, at for dem, der kom som fremmede, og se, det findes stadigvæk herovre. Og det fandtes så heller ikke ret meget længere. Altså, der er tusind af dem, de dokumenterer det der i 1880'erne. Der synger det på sidste vers, den form for arbejde. Jeg tror, de fleste er glade for, at man ikke har sådan noget arbejde med, fordi det har været beskidt, og det har været et relativt primitivt liv, man har ført her, fordi man boede her kun i sæsonen. Ja. Så man boede i nogle hytter, sådan fra forår den gang, og så hen til omkring Sankt Hans. Ja. Og så tog fiskerne så hjem igen til deres gård, så høstede de så hen på sensommeren. Det er en livsform, som ikke findes ret meget mere, hvis overhovedet i Danmark. Ja, det gør den jo nok ikke. Altså, nej, men der er jo heller ikke noget fiskeri tilbage. Altså, nej, men det er jo så fordi, at altså, hvis vi går tilbage til før 1913, tror jeg, eller sådan et eller andet, der sejler man jo stadigvæk al skibstrafik, der skal ind på Ringkøben Fjord, går forbi Nymindegab. Så Nymindegab opstår, fordi at der er et behov for, at Nymindegab skal opstå, og kronen er noget af det første, der kommer. Logshuset, som ligger oppe på toppen af bjerget, er også noget af det første, der kommer, fordi man skal have en lås, der kan føre skibene ind gennem det her sådan, svære farvand, som det er, for det er jo smalt. Og det har også forandret sig meget, fordi da man så får dæmningen og slusen op i Hvide Sande, så stopper, kan man sige, gennemstrømningen af vandet jo. Og det gør så, at det her det bliver stillestående vand, og det gør så, at det gror til i siver den slags. Hvis strømmen fortsat havde været her, så ville der være den i høj grad sådan noget, der ligner en strand hen langs det, fordi at så ville siven ikke kunne være der. Nu kommer vi til redningsstationen. Det er også en reminiscens af gamle dage. Jeg tror, den er fra 1857. Men dem er der nogle stykker i herude på Vestkysten. Ja, de ligger jo sådan spredt med let hånd på Vestkysten, og så dækker de jo så, kan man sige, nogle kilometer. Den her dækker nogle kilometer sydpå og nogle kilometer nordpå. Og så har den så på den måde forbindelse til området ved den nærmest liggende redningsstation. Ja. Og når man viser, kan man sige, folk sådan en redningsstation i dag, så tænker de jo ved sig selv, jamen, hvad i alverden? Hvorfor ligger den her? Hvorfor ligger den ikke nede på stranden? Fordi vi er jo vant til, at det er tyske turister, man skal ud og redde på en luftmadras, der er på vej til England, ikke også? Men der skal man bare huske på, at havet havde en helt anden rolle for fiskerne dengang, ikke? Altså, det var noget farligt noget. Og når man brugte redningsbådene, så var det fordi, det var alvorligt. Altså, så var det en stranding af et skib. Man skulle, altså, folk brugte ikke havet til fritid. Det er sådan noget, vi er vant til, at man gør. Men det har ændret sig meget og helt anderledes i dag. Jamen, jeg tror, vi er blevet klogere.
Og tak for det. Jamen, ingen årsag. Og til dig, der sidder og kigger derude, hvis du har et spørgsmål, så send det gerne til den e-mailadresse, der står lige opslaget herunder. Og ellers så kan du lige give os et thumbs up, og eventuelt abonnere på vores YouTube-kanal. Glædelig jul.